Hej og velkommen til min korte fremlæggelse af mit sæt 10. Som du nok lægger meget hurtigt mærke til, så har jeg nok gået lidt kold i opgave 1. Jeg prøvede til at starte med at bruge ligningerne hernede, som at jeg har fundet i vores formelsamling. Og så har jeg omskrevet A, B, C om til B og U, for at det kunne være mere overskueligt. Og til at starte med, så har jeg taget sinus til B, stort B, som er 40,78. Og den har jeg så taget, og den giver, når man tager udregnet, giver 0,653 tallet der. Og så har jeg taget og divideret det med lille b, som giver 35,42. Og så bagefter så fandt jeg ligningen her, som der står hernede, og så har jeg omskrevet den, så at man vil kunne få noget ud af det, troede jeg. Jeg tror bare, jeg har gjort et eller andet forkert. Jeg ved ikke helt, hvor jeg har gjort det forkert, men jeg har gjort noget forkert. Og så prøvede jeg at ansætte tallene, og det gav så 531. Det giver ikke rigtig mening i mit hoved, men jeg prøvede at skrive det ind alligevel, og det giver så 0,1415405. Og så prøvede jeg et par forskellige metoder med for eksempel at sætte det i sinus i minus første, hvilket ikke virkede. Og så har der været et par andre ting, som der heller ikke har virket ved det, som for eksempel gangen og sådan noget. Ja, det gik ikke så godt. Bagefter det, så gik jeg videre til opgave B, som jeg faktisk godt kunne finde ud af. Og så har jeg brugt ligningerne i vores formelsamling, som står til at starte med. Så gik jeg herop og fandt her vores formelsamling. Der står der nogle ligninger, som der vi skal bruge. Sinus x er lige med a, og det er sinus x lige med a. I det her tilfælde så er a det er 0,4, og så tager vi og ser sinus i minus første for at kunne isolere x, som er vores mål i det her. Og derfor så tager vi sinus minus første x. Det giver så 23,57 818. Og så tager vi, og det giver så, og så ved at trække 180 fra, som der står lige her, så vil vi kunne finde svaret af x2. Vi skal nemlig have fundet ud af, det her det er nemlig x1. Så ved x2, så tager vi ser 180 minus sinus minus første lige med, eller 0,4 lige med, og det giver så 156,4218. Og så har vi så bare, nu har vi sådan set svarene, som vi skal bruge. Og begge svarene de ligger inde mellem vores grundmængde, der ligger mellem 0 og 360 grader. Så alle tal egentlig. Og så vores løsningsmængde, det er både 23,57818 og 156,4218, hvilket så vil, ja, hvilket så giver os en trekant ind i en cirkel. Det er sådan set det jeg har. Ja, det var den korte fremlæggelse.